Hej bloggen. Jeg skulle lave den første anmeldelse, så jeg har valgt en britisk serie, der hedder Top Boy, som jeg har set, som er virkelig fucking god, ikke? Og det er sådan en, den har 2 sæsoner, og det er sådan noget drama-agtigt, noget thriller crime, det står der også på, jeg har lige hørt den op her på IMDb. Og episoderne, de tager sådan 50 minutter, nogle 50 minutter, og så er der alt i alt 2 sæsoner, og jeg tror, der er 8 episoder i alt. Og de arbejder på en 3. sæson, men det bliver måske ikke rigtigt til noget. Det var noget med, at Drake ville betale for den, hvilket er noget. Ja. Anyways, og den handler så, hovedpersonen, det er ham her, Duchesne. Lige her, han bliver så spillet af Ashley Waters. Og så den anden hovedperson, eller ligesom de 3 her, det er ligesom, man skifter lidt imellem dem, hvoraf at Duchesne ligesom er hovedpersonen, og så følger man også lidt med i Ronells liv, som er så en 13-årig skoledreng. Og han er sådan lidt på kanten, altså skal han gå ind i det her bandemiljø, eller skal han blive i skole og sådan noget der, ikke? Og så er Kano med, og han spiller så ligesom Duchesnes partner in crime, men han er så den der voldelige en, der måske ikke er lige så klog. Og Duchesne der, han er så brains bag det. Jeg synes, den er super, super fed. Den take place foregår i England, i Birmingham, tror jeg faktisk det er. Eller London eller noget. Det får man aldrig rigtig at vide gennem hele serien. Det handler egentlig, det er bare sådan der i ghettoen, det foregår. Super, super fed serie. Jeg kan virkelig anbefale super fed musik med. Også Kano har lavet en del af musikken til serien. Det er sådan noget grime noget. Og det er bare rigtig fedt at se den britiske version af det der gangsterliv. Og så i nutiden. Så den er super, super realistisk og ikke sådan noget der Hollywood-pis, hvilket jeg synes er rigtig fedt. Jeg synes generelt britiske ting er ret fede. Jeg var ikke helt sikker på, hvad for nogle krav, der var til den her anmeldelse, så det er sådan set det. Jeg synes generelt, den er virkelig, virkelig fed. Helt klart anbefaler at se den. Den ligger på, jeg mener, at det er Viaplay, den ligger på. Så gør det. Yes, lad os stoppe med den her.